Ja, velkommen til. Jeg skal vise jer, hvordan man kan lægge 7% til et eller andet tal, alene ved at gange med et bestemt tal. Lad os forestille os, at vi har en kanin her, og den koster normalt 500 kroner, og vi vil godt lagt 7% til kaninens pris. Så starter vi jo klassisk med at sige, de 500 kroner, det er det kaninen den koster til at starte med, og så skal vi lægge 7% af 500 til. 1% af 500, det er jo 500 divideret med 100, fordi procent betyder per 100, og så skal vi have 7 af dem, så jeg ganger med 7. Sådan der. Der skal vi jo først have et tal, som skal lægges til noget, som skal divideres af noget, som skal ganges med noget. Det er sådan rimelig mange operationer, så vi vil godt gøre det lidt mere simpelt. Så hvis jeg i første omgang siger, at jeg har de 500, dem der til at starte med, dem gør jeg ikke noget ved, så siger jeg plus. Og det her over, det kan jeg lave om til 500 gange 7 divideret med 100. Det er lige meget hvilken rækkefølge jeg gør det der i, så det kan jeg godt gøre. Lad os kigge lidt på det. Jeg har de 500 stadigvæk, det gør jeg ikke noget ved, plus de der 500 gør jeg heller ikke noget ved nu. 7 divideret med 100, det er jo 0,07. Det kan man godt sådan rimelig hurtigt gøre i hovedet, så det er bare at flytte nogle kommaer. Ja, så står vi der. Der er stadigvæk lidt meget regnearbejde, men her har vi jo 500, her har vi 500. Det kan vi sætte uden for en parentes, så vi siger 500 gange, så starter en eller anden parentes. Så skal jeg have skrevet et eller andet her i en parentesen, sådan, så jeg får det samme som det her, hvis jeg ganger ind i parentesen. Så kommer der faktisk til at stå 1 plus 0,07. Hvorfor nu det et tal? Jo, hvis jeg ganger de 500 ind i parentesen, så skal jeg gange det ind der først. Det bliver de der 500, og så skal jeg gange det ind her. Det bliver det led der, altså 500 gange 0,07. Godt. Nå, det her kan jeg også gøre lidt pænere, så det er jo 500 gange 1,07. Så hvis jeg gerne vil lægge for eksempel 7% til et eller andet givet tal, så kan jeg sådan set bare gøre det ved at gange med 1,07. Det giver øvrigt 535, hvis jeg ellers regner rigtigt. Så det er altså den nye pris for kaninen. Men det er typisk langt lettere at gange med et enkelt tal, end at lave hele den her beregning herover.